Hej igen. Hej. Den her gang skal vi have noget udstræk. Fordi når vi har brugt vores krop så meget, så er det rigtig godt at få den strukket ud bagefter. Men husk det. Motivation. Lige nøjagtigt. Go. Godt. Vi starter med at strække vores ben ud. Stiller os med spredte ben. Og bøjer det ene ben og strækker det andet. Og får strukket ud her. Lige hold den lidt ud i siden. Og den anden side. Man kan mærke, at det strækker hele vejen nedad her. Og den anden ene side igen. Og den anden side. Nu vender vi jer om sådan her. Strækker vi ud her, hvor man kan mærke, at det strækker den vej. Husk at bøje det ene ben og strække det andet. Godt, vender sig om. Du kan mærke, at det strækker hele vejen opad her. Hold lige den anden side igen. Anden side. Så skal vi have strukket forlovene ud her. Der kan vi bruge hinanden til at holde balancen. Og tage hoften frem, så man kan mærke, at det strækker. Lige holde lidt. Hjælp hinanden med at holde balancen. Den anden side. Hoften frem. Hvis man ikke har en at støtte sig af, så kan man bruge en væg, eller når man lige kan støtte sig op. Så skal vi ned på alle fire. Og den her øvelse, den bliver kaldt en kat. Det vil sige, at man skal sveje med ryggen og buge med ryggen. Og først tager vi hovedet op og svejer. Og krummer ryg. Kigger ind på navlen. Hold den lidt. Vi svejer ryggen igen. Numsen må gerne stritte lidt. Kigger ind på navlen. Sidste gang. Sveje. Og krumme. I ligger I ned på maven. Så skal vi have strækket ryggen ud. Og vi løfter os op, så ryggen bliver strukket ud. Sådan. Og så læner man sig tilbage og bøjer benene og slapper af. Godt. Frem igen. Stræk ryggen ud. Godt. Og den anden vej med ryggen. Buer lidt. Sidste gang. Frem. Og tilbage. Det var strækøvelserne.